Hej sammen, velkommen til den her video. Det her er simpelthen par 4 ud af 4, og jeg tænker ikke, jeg vil snakke så meget, og jeg vil bare hoppe direkte ind i videoen. Men inden vi gør det, så kan I huske at hoppe herned og subscribe. Det tager 2 sekunder og gør mig super glad. Så jeg håber, I vil subscribe, men nyd videoen. Så kommer vi her efter første heat efter pausen. Og så vil jeg så prøve at sige til min storebror, at vi skulle bytte go-karts, men han vidste ikke helt, hvad jeg snakker om. Fordi han troede, at jeg ville bytte min go-kart til den anden, men han forstod ikke helt, at det var os to, der skulle bytte. Så kommer vi op her til line up, hvor jeg så kører på førstepladsen og holder. Så kommer ham derover og spørger, om vi så vil bytte, så siger jeg, det gør jeg bare. Så vi bytter simpelthen, og så skifter han også vores nummer inde på skærmen, så der står vores navn ud for det nummer, som vi så har byttet. Og så går starten der, og mig og min storebror får begge to en okay start. Jeg har indersiden i første sving, men han får en bedre acceleration, så han har indersiden i sving 2. Så han får mig, og jeg kommer på en anden plads. Her så kommer jeg så på ydersiden, men han har indersiden, så han kommer bedre ud på langsiden, hedder det. Og så er det ellers bare lige slipsvim. Og så kan jeg se, at han går helt ud til højre for at defend, fordi at han troede, at jeg kom bag ham, men det gør jeg ikke. Så kommer vi her i det sidste sving inden start mål langsiden. Og her der havde jeg bare så meget med at speed her, så jeg tog ham indenom i sving 1. Og han holder stadig på indersiden og har indersiden i sving 2. Så holder jeg så på i sving 2 og har indersiden i sving 3 og kommer først ud på langsiden, og så er det ellers bare at holde på. Og så kører jeg så ud for at defend, og så kommer han alligevel op på på ydersiden af mig, men jeg har indersiden, så jeg tager svinget og kommer så på en førsteplads. Her der får min storebror så et bedre exit end mig og komme op på indersiden, og så lader han ligesom bare få det, og så prøver jeg på at lave en switchback, men så kommer han her på indersiden, så han har bedre sving. Her kommer vi en sidste scan ud på startmålersiden, og jeg har så meget power her, synes jeg, at jeg tager ham så indenom i sving 1 igen. Men han holder så på, og så tager han mig så i sving 2. Og så kommer jeg ud på ydersiden og ligesom prøver at presse ham ind, så han får en meget tight linje, og det gør han så også. Og så kommer vi ud på langsiden, hvor at jeg bare har mere speed end ham, så jeg går så for en overhældning. Jeg er lidt bagud, men jeg sender den bare op på hans inderside. Og kommer så på førstepladsen. Her kommer vi så op til en backmarker, og jeg tager lige hånden op for ligesom at vise, at der er en backmarker. Og her så tager vi ham egentlig bare på ydersiden, fordi at han tog nogle lidt mærkelige linjer, så det var meget nemt. Her får min storebror så et bedre exit af mig og komme op på indersiden, som man kan se der. Og så bremser jeg lidt tidligere for ligesom at kunne komme ind på ydersiden og ligesom holde ham inde, så han får en meget tight linje, og jeg prøver at lave et switchback her, men jeg er ikke rigtig nok fart på til det. Så prøver lige at se, om han kunne se mig der, for ligesom at blive lidt bange, eller sådan køre mere defensive, men han så mig sgu ikke. Her får jeg så slipstream af min bror og får et bedre exit, så jeg kommer op lidt op på siden af ham, og så ligesom tager ham ned ad langsiden, og så jeg kommer på en førsteplads. Og så kommer der nogle backmarkers heroppe, som, ja, man ved aldrig, hvordan det kommer til at gå med backmarkers, men jeg synes, mig og min bror er ret god til at håndtere det. Ham der, han tager den meget
ude. Så var der en, der var spændt rundt, så man lige skulle passe på, at man ikke ramte ham også. Men vi tog en på indersiden, og ham der kørte rundt på ydersiden. Så her så tænkte jeg, om jeg kan tage indenom, og så kørte jeg meget langt ud, så jeg tog ham bare indenom og ligesom kom foran ham. Her kommer vi så op til endnu en backmarker, hvor at vi skal bremse meget ned. Prøve at tage den på ydersiden, men det virker sgu ikke helt for mig. Her tager jeg den, så venter vi bare lige til at komme ud på langsiden, så vi kan tage ham ud på langsiden. Og her tager min bror indenom, og jeg kommer også indenom, og kommer ud bag min bror på langsiden. Her der har jeg så meget slipsyn, at jeg kommer op på siden af ham, og ligesom prøver at tage hans overhældning, men han holder stadig på, og så har jeg indersiden her. Så jeg blev nødt til at vente på, at han kan forbi for at komme ind på ideallinjen, og ligesom få et lige så godt sving som ham. Her prøvede jeg ligesom at få et bedre exit, og det gør jeg også, og her går jeg så for en overhældning. Her kommer jeg så på min yderside og prøver at presse mig, og det gik sådan okay, fordi jeg får i hvert fald et dårligt exit, og man står for et meget bedre exit, og så kan man også bare se, at jeg sådan bliver irriteret på mig selv, fordi at jeg ikke lige kunne nå at dreje ind, inden han kom. Og her har jeg set, at jeg har meget mere. Jeg prøver så at gå for en overhældning, men det kan jeg ikke. Her lægger jeg så slipstream og prøver bare at gå for et move, og det får jeg så gjort og kommer op på en førsteplads. Kigger lige tilbage, om han ligger tæt på mig, eller om han ligger lidt væk. Jeg kigger lige til siden for ligesom at se, om det var sidste omgang, men det var det ikke. Men min storebror, han kommer simpelthen overhælde mig her, og så prøver jeg ligesom at presse ham, så han får en ret dårlig linje, men det går ikke så godt, fordi at jeg får i hvert fald ikke selv en bedre linje, så jeg kommer ind bag ham, eller ind på hans inderside, og ligesom få Her kommer vi også op til endnu en backmarker, hvor at min storebror så tager ham indenom, og jeg er ret langt bagud, men her kan man virkelig se, hvor meget slipstream virker i go-kart, fordi at jeg lå meget langt bag og kommer tættere, og så ud for at gå for en move, så jeg simpelthen kommer foran ham. Man kan virkelig se, hvor meget hurtigere jeg kører hurtigere end ham, fordi jeg lå i hans slipstream. Her der får min bror så et bedre exit end mig, og jeg var lige kørt ind der i den der post, der var. Og her der prøver jeg ligesom at komme bredere ud, for ligesom at få et bedre exit, men det kunne jeg sgu ikke helt. Min storebror var hurtigt nok til at trække ind, så jeg ikke nåede forbi ham. Men jeg er ret sikker på, at det er det tredje sidste sving inden sidste chikane, og det her er simpelthen målstregen. Lægger mig bare ned for at komme over stregen så hurtigt som muligt, og jeg kommer på en anden plads. Det var også rimelig godt, men der var ikke rigtig andre, der var lige så gode som mig og min bror, så det var meget fint. Her der ryster også bare på hovedet, fordi at jeg var lidt irriteret over, at jeg ikke lige kunne komme ind ved siden af ham. Og så laver vi thumbs up, fordi at for eksempel at sige godt race. Dæk den af. Du kommer lige sidste sekund, op til nederen. Fuck, det er svært at dreje den der. Jeg synes, den der var fucking meget hurtigere. Det synes jeg ikke. Og så kommer jeg den der fucking linje for den der. Fucking sted. Ja. Okay, der står man da helt. Der står man bare tight. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, I nød at se den, og jeg håber bare, at vi ses i mine næste videoer. Vi ses.